Ja, goddag alle sammen. Mit navn det er Victor, og jeg har Magnus med mig i studiet her. Og ja, vores opgaveformulering den lyder således. Hvis man blander vandige opløsninger af sølvnitrat og calciumklorid, dannes der et bundfald af sølvklorid. Et ionreaktionsskema er ikke så velegnet til mængdeberegninger, så derfor skriver vi et reaktionsskema med stofformler AgNO3 plus CaCl2, AgCl plus CaNO3 2. Ja, og så har vi så fået den her opgave, der lyder, at når man skal lave reaktionen, begynder man med at afveje CaCl2 og AgNO2. Der afvejes 8,10 gram CaCl2. Man ønsker at anvende ekvivalente mængder af CaCl2 og AgNO3. Hvor meget AgNO3 skal man afveje? Og inden vi overhovedet går i gang med noget, så skal vi jo først lige have afstemt den her reaktion, som vi har fået. Og den ikke afstemte reaktion, den tror jeg lige Magnus han markeret der. Og ja, måden vi så får den afstemt på, det er, at vi sørger for, at der er lige store mængder af stoffet på begge sider af pilen. Og det har vi, kan I se, at vi har gjort her. Så den er faktisk afstemt helt perfekt. Og nu vil vi så ned og lave sådan et... ja, den tager Magnus lige. Ja, så laver vi et reaktionsskema her, hvor vi først skriver vores koefficienter ind, altså de koefficienter, som står foran hvert stof. Og der kan vi se, at der foran AgNO3 her står 2, så her skriver vi 2. Og foran CaCl2, der står ikke nogen koefficient, så der skal bare skrives 1. Og ved AgCl står der også 2, så der skal vi også 2. Og ved CaNO3 står der også 1, bare når der ikke står noget. Og det første vi så får oplyst, det er, at der er afvejet 8,10 gram CaCl2, hvilket er stoffets masse, og det kan vi så starte med at skrive ind i skemaet her, altså 8,10 gram, og her så finder vi så molarmassen, som vi finder ud fra stoffernes vægt, og efter vi har fundet massen af CaCl2, så kan vi nu finde molarmassen, og det er det man bruger det periodiske system til, hvor man ovenover kan se hvor meget stoffet vejer, og her kan vi se at calcium vejer 40,08, og Cl vejer 35,45, og eftersom der er to kloratomer med i det i molekylet, så skal vi have 2 af dem. Og det giver så, at molarmassen for CaCl2 bliver 110,98 mol. Og efter vi har fundet det, så kan vi så også finde stofmængden, og det gør vi ved at dividere massen med molarmassen, altså massen her på 8,10 med molarmassen på 110,98. Og det giver så, at stofmængden er 0,073 gram per mol. Og det er den betegnelse, fordi man dividerer gram per mol, så kommer det til at blive gram per mol. Efter vi har gjort det, så kan vi nu finde stofmængden for AgNO3, og det kan vi ved hjælp af de her koefficienter, som vi har skrevet ind her, fordi at når der er to koefficienter ved AgNO3 og kun en ved CaCl2, så ganger man bare stofmængden ved CaCl2 med 2, fordi der er en koefficient mere over ved AgNO3. Og det vil så sige, at der er 0,146 gram per mol ved AgNO3. Efterfølgende så kan vi så finde molarmassen, og det gør vi ligesom før ved at kigge i det periodiske system, og det giver så, at molarmassen er 169,91 mol. Og nu kan vi så finde massen, og det kan vi ved hjælp af den formel ved at gange molarmassen
med stofmængden. Altså den her med den her, og det kommer så til at give 24,80 gram. Og på den måde så har vi så fundet massen for AgNO3, altså hvor meget vi skal afveje, som jo var opgavens formål. Og dermed så kan vi så gå videre til opgave B, som Victor han vil kigge på. Yes, og vi er jo så kommet til opgave B, som lyder sådan her. De to stoffer opløses i vand, og opløsninger hældes sammen. Beregn det teoretiske udbytte af AgCl i gram. Ja, og det vi så starter med, det er, at vi benytter os af de koefficienter, vi har heroppe. Og der kan vi jo se, at det igen skal ganges med 2, ligesom over i AgNO3. Så vi får egentlig det samme som over i AgNO3, som er 0,146. Yes. Og for at finde molarmassen, så aflæser vi ligesom i det periodiske system, og der får vi den til at være 143,35. Og nu bruger vi så den formel, der hedder m lige med eller lille m lige med store m over eller gange n. Og ja, det er jo bare molarmassen ganget med stofmængden, og derved finder vi massen, som er på 20,93. Og ja, så har vi jo dermed løst opgaven. Og så mangler vi kun opgave C, som lyder således: det dannede bundfald frafiltreres, tørres og vejes. Det vejer 20,4 gram. Beregn det opnåede udbytte i procent af det teoretiske udbytte. Og her skal vi altså med andre ord kigge på den afvigelse, der er fra det teoretiske udbytte og det faktiske, altså det opnåede udbytte ved selve forsøget. Og det gør vi ved at sige skrive 20,4, som vi så dividerer med 20,93, altså de 20,4, som er det faktiske, vi når frem til, og mens det her det er det teoretiske, altså det vi selv beregner. Og det er lige med 0,97, og det er så det samme som 97%. Altså er forskellen på det faktiske og det teoretiske udbytte på 97%, altså næsten 100%. Og det var så de tre opgaver, altså opgave 60.